Royal Crown Productions. Kilden Social. Dette er et helt nyt paradigme inden for sociale medier for enkeltpersoner, virksomheder, spirituelle organisationer eller iværksættere. Vi har skabt et sikkert og inspirerende socialt medie med fokus på dem, der arbejder for andres bedste, hvor du kan dele dine tanker og idéer. De oligarkiske tech-virksomheder har ensidigt og vilkårligt taget det på sig at censurere tanker og idéer, som de anser for at overtræde deres politiske erklæringer. Annoncer hos os. Source Social er nye på de sociale mediescener. Selvom vi blev konceptudviklet og implementeret i slutningen af 25-årene, har vi været i stand til at tilbyde exceptionelle priser, overlegen eksponering og adgang for vores annoncører til Source Social-fællesskabet på et tidspunkt, hvor vores vækst og eksponering til medier sker med lynets hast. Som enhver kyndig annoncekøber ved, kræver det kun én kunde at skabe profit og sikre den langsigtede økonomiske levedygtighed for enhver virksomhed eller et produkt. Vi lever ikke længere i den gamle reklameverden med en standardidé om, at det kræver at vise din annonce mindst 5 gange til en potentiel køber for at få dem interesseret og derefter måske foretage et køb. Den nuværende medlemsstørrelse hos Source Social er ikke en faktor i, om du vil gennemføre salget, om din annoncering vil betale sig. Hvad der er langt mere kritisk, er de stadig skiftende, langt mere kraftfulde fakta om moderne impulskøb, en uigendrivelig kendsgerning om, at købere ønskede at foretage deres køb fra virksomheder, der deler lignende værdier med dem. Det er, hvad der sker hos Source Social. Vi matcher vores annoncører med vores medlemmer, der er dedikeret til at støtte deres eget fællesskab globalt og se virksomheder, som de mener, for succes overlever. Source Social Medieafdelingen gennemfører også omkostningstunge, udbredte mediekampagner og sponsorerer andre organisationer til PR, samt interviews med kendte influencere med videre. Vores varierede annoncerings- og sponsormuligheder er ekstremt forskelligartede og sætter kun grænser for fantasien. Fortæl os dine behov, så sørger vi for, at det sker. Her er de sider, du kan annoncere hos os på. Vores priser er baseret på varighedspriser, ikke per klik. Annoncer og sponsorpriser afhænger af placeringen og hyppigheden af hver annonce. Alle muligheder er tilgængelige for enten en måned, 3 måneder, 6 måneder og 1 år. Der tilbydes rabatter for alle kontrakter, der er længere end 1 år. Annoncemedier kan være et statisk billede, en video, en formulering eller en hvilken som helst kombination af ovenstående. Hjælp til oprettelse af annoncer er også tilgængelig. Kilden Team.